Vi havde lige fået fri fra skole og var på vej hjem. Men pludselig sænker Maja sig i farten. Hun kommer længere og længere bagud. Hun klemmer sig tæt sammen og sætter sig på jorden. Jeg kunne mærke en skærende smerte komme ind på mit bryst, og luften den rev i lungerne. Jeg havde prøvet det før, men ikke så voldsomt grad. Jeg kunne ikke få et ord ud. Det blev sort for mine øjne, og jeg kunne mærke tyngdekraften greb fat i mig. Jeg løb hen til hende og prøvede at få hendes opmærksomhed og prøvede at ruske hende, men hun vågnede bare ikke op. Jeg hæv min mobil op af lommen og tilkaldte en ambulance. Ambulancen kom så 10 minutter efter, vi havde ringet, men det virkede bare stadig som en evighed. Vi fik lov til at komme ind på hospitalet, men vi blev dog bedt om at vente i venteværelset. Nogle timer efter kom der en læge ud til Frederikke og jeg. Hun så helt trist ud i ansigtet og vidste ikke, hvordan hun skulle fortælle os, hvad der var sket. Vi fik så besked på at sætte os ned ved et bord, og jeg kan bare tydeligt huske den første sætning, der brød til tavsheden. Maja har fået konstateret kræft i brystet. Den sætning kørte bare rundt ind i mit hoved. Jeg kunne slet ikke forstå det. Hvorfor lige Maja? Først opfattede jeg ikke rigtigt, hvad det var, der skete, og det gik først op for mig efter noget tid, at Maja hun egentlig var i livsfare. Frederikke og jeg besøgte hende hver dag, men det var rigtig svært at holde ud og se på alt det, hun gik igennem efter en omgang kemo. Nogle gange var det svært at få sig selv til at gå ind på hospitalstuen, fordi man vidste aldrig, hvordan Maja havde den, når man kom. Det var hårdt. Ikke kun det med, at man kun kunne ligge i sengen og ikke orkede noget, men også det at se, hvor rørte de andre var. Den medfølelse, de ligesom havde med mig, påvirkede mig rigtig meget. Selvfølgelig var det deres måde at vise, at de holdt af mig, men det fik mig bare til at blive endnu mere trist, fordi det fik mig til at tænke på, at det måske var min sidste tid på jorden. Og jeg ville ikke have min sidste tid til at være trist. Jeg ville have den til at være lykkelig, og noget, som de andre ville huske som en god tid, trods min sygdom. Desværre gjorde kemoen det meget sværere. Jeg kunne bare se, at Maja var helt ude af sig selv, og at hun bare var træt af at ligge i den hospitalseng og nærmest ikke kunne gøre noget. Og som tiden gik, så hun bare mere og mere svag ud. Men indtil der en dag blev vendt op og ned på det hele. Nu gjorde kemoen hende ikke kun træt og svag, men den gjorde hende mere og mere rask for hver dag, der gik. Jeg havde det meget bedre, og jeg blev virkelig meget gladere for hver dag, der gik, selvom jeg stadig kunne mærke nogle bivirkninger fra kemoen.